Hej alle sammen, i dag så kan I se på titel og thumbnail. Jeg skal spille uden våben, sådan kun pickaxe challenge. Og det tænker jeg kommer til at blive rigtig svært. Så derfor spiller jeg Reload Zero build, og jeg kommer til at lande med den her tank. Fordi det er et lille område, og der selvfølgelig lander nogen. Men det er Zero build, så jeg håber ikke, de er så gode. Det er allerede, du ikke dø. Gem der. Der er en crown. Den crowner! Oh my god. Ikke dø. Please. Og oh my god, footsteps. Selvfølgelig! Og nu lander jeg et helt andet sted. Nå. Er der nogen, der har været? Jeg må ikke engang tage shotgunnen. Hvad er det for en challenge, jeg har sagt? Bandage, det er vigtigt. Også noget om levitating, medkit, det er vigtigt. Altså, jeg må gerne åbne kister, det er det. Det der, de er vigtige. Hov, jeg har en gun. Det må jeg ikke have. Jeg kan ikke bygge. Yes. Nej. Vigtigt. Crap. Nu har jeg et godt loadout. Out of here. Hold da. Nej. Nu er jeg low-key stacked. Oh my god, jeg kan ikke tage dig. Det er ærgerligt. Min yndlingsshotgun kan jeg ikke engang tage. En crown herovre. Altså, jeg går ikke efter crowns. Jeg prøver bare at se, hvad de har derovre. Please sige, de har noget mobility. Det skal jeg faktisk virkelig bruge. Shockwaves. Kom nu. Woohoo. Der er nogen. Det er min gun. Nej. Der er noob. Eller er han noob? Nej. Bør han har set mig ham der. Ja, han kom. Så. Det var rigtig flot spiller mig der. Damn, bro.
Der er ikke en healing i dem der. Dem her. Noob. Har en crop, nej. Og jeg er en bushcamper. Det må jeg undskylde, men hvis jeg også skal vinde det her game, så skal jeg nok lige have brug for at busk. Det er godt det her. Jeg skal i hvert fald have medkits, så jeg kan vinde. Nok der er en her. Selvfølgelig! Oh my god. Hvis jeg allerede dør nu, ikke? Men hvad skal jeg så gøre? Der er kun gået 7 minutter. Jeg kan ikke engang tage den der. Oh my god, det er lige før jeg bare skal dø. Oh my god, der er så meget loot her. Det er en lock det her. Jeg kan ikke tage mig. Og er der en locker her? Det var sygt. Det bliver du. Come on. Og tusind tak fordi I så med på den her video. Det gik ikke helt så godt. Men ja. Like og subscribe og skriv jeres juleønsker ned i kommentarfeltet. Vi ses!